Jeg kender det godt. Man har holdt kæmpe, kæmpe, kæmpe julegilde. Julefrokost, nytårsfrokost, påskefrokost, pæsefrokost, fødselsdag eller kæmpe fest, hvor man har lavet mad i hele køkkenet. Og ovnen er fuldstændig svinet til med alt muligt. Jeg vil gerne give dig et par gode fif til, hvordan du nemt kan gøre din ovn ren, så den kommer til at skinne igen. Gik med her. Michael Ring. Sådan der, så fik jeg også lige et par rengøringshandsker på, og det har jeg fordi, at alle ovenrenseprodukter ligger behovmæssigt helt i top, og der skal man altså passe på sin hud. Så derfor skal man bruge rengøringshandsker, når man rengør sin ovn med koncentreret base. Jeg anbefaler, at man bruger en fibersvamp, ikke plastik, fiber. Dernæst skal man bruge en rengøringsvenlig klud, ikke plastik, men en rengøringsvenlig karklud. Og endelig så har jeg træk med et par viskestykker. Det får du se lidt senere i klippet. Og endelig så bruger jeg brun sæbe som krystalsæbe. Og det er altså den her pasta, den her koncentrerede form for brugt sæbe. pH-mæssigt ligger man omkring sådan en pH 13 stykker, 12-13 betinget af, hvilket produkt man har købt. Så derfor skal man bruge rengøringshandsker for at passe på sin sin fedtede belægning, sin naturlige hud, sin naturlige belægning på hud. Så pas på hænderne og brug rengøringshandsker. Du kan også godt bruge et væld af alle mulige andre øh, rengøringsprodukter til at rense din ovn. Der findes øh, alle mulige former for ovnrens i sprayform og i væske. Man kan hælde op i forskellige typer af opløsninger og rengøre sin ovn. Ovn. Man kan også bruge sæbe på væskeform, ph er dog lidt lavere, det er lidt mindre effektivt sammenlignet med kustalsæbe. Så Derfor Så derfor anbefaler jeg kustalsæbe. Kig med her og få de gode fif til, hvordan du får det smurt på her, og hvad du så skal gøre bagefter. Lad os åbne ovnen og kigge på problemerne og se, hvad det er, vi egentlig skal kæmpe med. Til at starte med skal vi selvfølgelig have gjort vinduet rent, så ovnvinduet bliver dejligt klart igen, og endelig så er der the worst case, nemlig pladen, der har været i fuld sving med alt muligt stegefedt. Og ja, så har vi også en anden plade herinde. Den her plade stod egentlig bare ind i bejen i ovnen, fordi der var plads, men den skal vi også lige i bund med. Så den sætter vi også i blod. Så nu bærer jeg alt det her over i håndvasken derovre, og så giver vi det en ordentlig tur. Sådan der. Det første jeg gør, det er bare lige at vaske de to ovnplader groft af med ganske almindelig opvaskesæbe. Altså den opvaskesæbe, vi bruger her i køkkenet normalt. Bare lige for, for at tage toppen af alt snavset på de her to plader her. Dernæst så laver jeg lige en spand sæbevand, og den her spand den bruger jeg lige til at vaske ovnen groft af, og ovnvinduet groft af, bare lige for at tage toppen af snavset. Og sidst, men ikke mindst som lovet, så sætter jeg det i blød i og så skal sæben have lov til at gøre arbejdet. Lad os komme i gang! Sådan der, så fik vi vaske alle pladerne af, groft i opvaskesæbe og ovnvinduet og det hele. Og jeg fik skilt alle de dele af ovnen og taget det ud, alt det der kan vaskes og gøres rent. Så nu er vi klar til at sætte blød i brun sæbe. Så til at starte med, så er handskerne kommet på igen, fordi nu skal vi have fat i den stærke base, altså krystalsæben. Så jeg tager bare en, en, ordentlig klump af det her krystalsæbe her, sådan der, og så smører jeg det godt ind i selve bagepladen her. Altså bagepladen med alt det fastbrændte snavs på. Og så gælder det om at fordele alt det brune sæb. Jeg tilsætter lidt vand, hister pist for at få det masseret godt ind i alt snavset. Sådan der. Bum bum bum. Når man så har sat den her bageplade godt i blød i et krystalsæbe og fugtet det godt og smurt det godt ind, så tager jeg det her fugtige viskestykke og smider hen over. Og det gør jeg, fordi at sæben må ikke tørre ud, fordi så stopper effekten. Derfor sæbe skal være fugtigt, så det kan stå og arbejde. Man kan jo lige så godt lade sæben gøre arbejdet, i stedet for at skal bruge alt for meget tid på det. Det er det. I gamle dage der anbefalede man, at man kom husholdningsfilm på ikke? og lod sat det i blød. Men vi er jo lidt imod at bruge alt det der plastik der. Så derfor bruger vi bare et fugtigt viskestykke. Og ved at mærke, et af de gamle, som godt kan tåle at blive lidt beskidt. Sådan der. Nu er alle ovnplader og riste sat i blød krystalsæbe og smidt over i ovnen. Så nu skal det bare stå og arbejde. Og hvorfor ikke bare lade sæben stå og arbejde selv? Der er ingen grund til at stå og kigge på det, mens det står i blod. Så nu skal det bare stå natten over, og fordi det er ovnen, og jeg har sat det blød med sæbe, så har jeg smidt et skilt på ovnen og blokeret knapperne, så man ikke kan komme til at tænde for ovnen. Fordi der er ingen grund til at have alle de her sæbedampe vivlet rundt i lejligheden her. Så nu vil jeg bare nyde friheden og nyde tiden, og ja, måske snuppe en kop kaffe, mens man alligevel venter. Så vi ses i morgen. Sådan der. Nu har ovnen stået blød i lige knap 22 timer, og kristalsæben har fået lov til at stå og arbejde. Så nu skal vi have alle pladerne og alle resterne over i håndvasken igen, og så skal vi give det den helt store afsluttende tur. Og ja, jeg har måske også fået lidt for meget kaffe, så lad os da bare smide den lidt til side. Sidst men ikke mindst, så skal vi også have vasket ovnvinduet og interiøret inde i ovnen. Og til det, der har jeg valgt at smide sådan et babybadkar under, selve ovnvinduet, fordi den her ovn den er hævet lidt op over gulvet. Så jeg smider lige sådan en babybadkar under, fordi så kan jeg vaske løs for fuld skrue, uden at tænke over at få oversvømmet hele gulvet her. Så løber det bare ned i babybadkarret, og så er alt godt. Så lad, lad, os få tømt ovnen, og lad os få det smidt over i håndvasken, og lad os få gjort jobbet færdigt. Nu skal der bare gøres rent. Så for det. Jeg skal lige se, hvad jeg siger. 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 Jeg skal lige sådan der, så kommer vi igennem rengøringen af ovn og plader og riste og det hele. Og hvis vi lige prøver at se på et par før billeder, der kan man godt se, at det trænger til en ordentlig omgang. Og et hurtigt rundown af, hvad det er, vi har gjort, det er, at vi starter med at vaske det hele af i opvaskesæbe, for lige at tage toppen med snavset. Dernæst så satte vi det i blød krystalsæbe med masser, masser af væske på, og viklede våde viskestykker omkring for at holde på vandet, så sæben kan stå og arbejde aktivt så har det stået blød inde i ovnen i 22 timer. Vel at mærke en kold ovn. Man skal ikke tænde ovnen. Der skal bare stå i blød koldt. Og så bagefter har vi hævet det over i håndvasken derovre, og så har vi givet det en ordentlig tur. Jeg valgte at bruge sådan en ganske klassisk fibersvamp. Ikke plastik, men fiber. Og når man bruger natursvampe af den ene eller den anden art, så skal man altså bruge lidt flere kræfter og lidt mere knofedt på det. Men det gør ikke så meget. Det gør vi gerne for miljøet. Og hvem ved? Måske har man sparet en halv dag nede i motionscenteret. Teknisk set skal vi også lige huske at se nogle efterbilleder. Her kan vi se, hvor flotte billederne er blevet. Vi kan se, at bagpladerne er blevet rigtig, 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 rigtig flotte, og resten er blevet flotte, og er blevet flotte. Man kunne argumentere for, at det lige kunne tåle en tur mere, men jeg synes, saksuspe, susme, undskyld udtryk, at vi er kommet langt på den ene i blødsætning her. Så er du og kæmper med det derhjemme, og du ser måske ikke samme resultat efter første omgang, så kan jeg anbefale, at du lige sætter det i blød en tur mere og giver den en ekstra tur, og lad bare sæben gøre det meste af arbejdet. Nej, det gør vi ikke, vel? Tænk nu, hvis der er nogen, der kommer til at gøre det rigtigt. Det klipper vi ud. Du skal have tusind tak, fordi du så med i den her video her. Har du et forslag til, hvad hvordan vi skal kigge på næste gang, så smid en kommentar nede i kommentarfeltet. Ser du denne her video som et element på en eller anden given hjemmeside rundt omkring, så klik på YouTube-ikonet, hop ind på YouTube og smid din kommentar, hvad det er, du synes, at vi skal kigge på næste gang. Så kan det være, at det er dit forslag, vi arbejder med. Hvis du gerne vil vide, hvordan du konkret kommer til at rengøre, hvordan du bedst muligt rengør dine kogeblader, så har jeg lagt et link til dig, der også giver dig et samdrag af, hvordan vi har gjort i dag. Og det kan du se op i det her hjørne her. Husk også at klikke abonner, eller kender du nogen, du synes, der bør abonnere på den her kanal, så send et link, det her link til dem, du kender derude. over den anden side herovre har jeg lagt et par andre relevante videoer til dig. Tusind tak, fordi du så med. Ha' det godt. Hej. Tak fordi du så denne video lavet i samarbejde med pletvægt.dk. Kan jeg få den der kop kaffe nu?